Goddag, Cassandra. Vi er jo her for at prøve at finde ud af at lave en aktivitetsplan for din bror, Mads. Og i den forbindelse, der er det jo vigtigt, at vi prøver at lade Mads indgå ud fra hans egne funktionsevner i at få, nogle af sine egne ressourcer brugt. I den forbindelse, så ved vi jo, at Mads han har været meget glad for at spille kinaskak, blandt andet i sin barndom. Og på den måde, så mener vi jo, at hvis du har lyst til at spille noget kinaskak med Mads og en af vores andre beboere måske, så kan du være med til at få Mads til at blive lidt mere aktiv i sin hverdag og gøre noget sammen med andre, ikke? Han har jo været meget alene på det sidste, går lidt rundt for sig selv, så vi prøver virkelig på at pleje Mads bedst muligt ud fra en forståelse af hans egne behov og og hans forståelse af hans livshistorie. Og det prøver vi så på. Så hvis jeg nu går ud og henter Mads, så ser vi, om vi kan få spille noget kinaskak. Skal vi prøve det? Det gør vi helt klart. Det er super godt. Tak skal du have. Det tog da sikkert det.